skal jeg lige fortælle, hvordan det hele hænger sammen. Og det er mest for at hjælpe de voksne, fordi så har de også en chance for at følge med. Prøv at se en gang. Herovre hænger den blå sammen med den gule. Og i den side herovre hænger den hvide sammen med den røde. Og skal jeg høre alle børnene, hvilken er så den blå hænger sammen med den? Gule, selvfølgelig gør den det. Og se, nu er jeg meget, meget glad for, at du er kommet der, for jeg skal lige høre dig. Hvilken er så hvide hænger sammen med den? Nej, den hvide hænger sammen med den blå, og den blå, den hænger sammen med den hvide. Jeg tror lige, at spørge børnene i stedet for. Altså, alle børn, den hvide hænger sammen med den. Røde, selvfølgelig gør den det. Så bliver de to en gang til. Og vi tager det bare lidt langsommere. Altså, den hvide hænger sammen med den. Det var ikke særlig meget sagt, men du får bare sagt sådan der. Altså, den hvide hænger sammen med den. Nej, den hænger altså sammen med den blå. Ja, men jeg kan lige sige til alle børnene. Det er heller ikke nemt at være voksen i vore dage, er det vel? Nej, du har prøvet det, du ved, hvor svært det kan være. Men alle børn, I ved godt, den blå hænger sammen med den. Gule, selvfølgelig gør den det. Skal vi give hende en sidste chance? Må jeg godt hjælpe hende lidt den her gang? Jeg tror, jeg bliver nødt til det. Hun er voksen, og når hun er voksen, så har man brug for hjælp. Ja, jeg har fået lov til at hjælpe dig, og det er slet ikke så svært. Nej, for selvfølgelig hænger den blå sammen med den. Nej, den hænger sammen med den røde, og så hænger sammen med den hvide. Og på det her tidspunkt er der sådan til nogen, der siger, jamen Bjørn, kan der så være sammenhæng i nummer, du laver? Nej, ikke i det her nummer. Oj, nej.